Thank you.
1941, the war had just begun. The Germans had the biggest ship that had the biggest guns.
The Bismarck was the fastest ship that ever sailed the sea. On her decks were guns as big as steers and sails as big as trees. Out of the cold and foggy night came the British ship, the Hood. And every British seaman, he knew and understood. They had to sink the Bismarck, the terror of the sea. Stop those guns as big as steers and those shells as big as trees. We find that German battleship that's making such a fuss. We gotta sink the Bismarck, cause the world depends on us. Hit the decks a-running, boys, and spin those guns around. But when we find the Bismarck, we gotta cut her down. The Hood found the Bismarck, and on that fatal day, the Bismarck started firing 15 miles away. We gotta sink the Bismarck, was the battle sound. But when the smoke had cleared away, the mighty Hood went down. For 6 long days and weary nights, they tried to find her trail. Churchill told the people, put every ship a sail. Cause somewhere on that ocean, I know she's gotta be. We gotta sink the Bismarck to the bottom of the sea. They find that German battleship that's making such a fuss. We gotta sink the Bismarck, cause the world depends on us. Hit the decks a-running, boys, and spin those guns around. When we find the Bismarck, we gotta cut her down. The fog was gone the seventh day, and they saw the morning sun. 10 hours away from homeland, the Bismarck made its run. The admiral of the British fleet said, turn those bows around. We found that German battleship, and we're gonna cut her down. The British guns were aimed, and the shells were coming fast. The first shell hit the Bismarck, they knew she couldn't last. That mighty German battleship is just a memory. Sink the Bismarck was the battle cry that shook the seven seas. We found that German battleship was making such a fuss. We had to sink the Bismarck, cause the world depends on us. Well, welcome to Rottweiler Gaming. Today we are playing World of Warships. As always, I just have to start all my system rank sprint. You won't have time to feel bored, no. I will start my systems and let's hear some music and we can play afterwards. Well, we are ready. I have cheated a little. I am in ranked. I played earlier today with some mates. Ranks. I am in six. Rank six. Maybe I should check.
Well, I have Queen Elizabeth, Ashan, Farragut, and Fuso. But I think I will buy a new one. That is for. But which one? I'm not too excited about the Japanese line. Fuso. That's a nice ship. Tell us. Nuni, Johnny, yeah. Ah, Birgit, my welcome, sir. Welcome. Player ranked. Normandy. Nah. For sure. Well, let's get to it. Spiller ranked, Skavemi ranked. My friend. November ranked. My friend. $21 million. Well, I will go.
Well, jeg håber, du kan høre, hvad jeg siger. Og at streamen er fin, og der er ikke noget blad. Ingen kubrisen. No cow, cow and lice. Alright. Sighted on the horizon. Come on, move. The ship is on fire. Torpedoes, direct front. We lost our DD. That's just great. That's super great. Ship is on fire. Enemy cruiser sighted. We are getting destroyed. It's better if you are two guys and one cop. Nah. These people, the
ship is on fire. This is doomed. He will get top now, no doubt about it. I will make one shot, kill. Nah. No. I don't think this is the boat for me. I'm not sure. God damn it. I will charge. Come on. We'll die now. Torpedoes dead ahead. Confirmed penetration. The ship is on fire. Oh shit. Enemy severely damaged. Well, that was crap. Crap.
I think I need another boat. Hey, I didn't lose my star. That's okay. Let's do Fubuki and Suhinenume. That's all right. That's okay. They have better concealment, but I have more firepower. Stations. Engine boost activated. A new soundbox. Well, enough of that. I hope it works. Smoke generator started. Hello and welcome, Esport Kel. Links in.
No, we better take out the DD. No. Concentrate fire on the target. Affirmative. All stations requesting fire on the designated target. Attention, reporting the target position. Concentrate fire on the designated target. Torpedoes astern. Attention, reporting the target position. Engine boost activated. Ouch. Yes, nice try. Very nice try. Well, this looks like a win. So, that's all right. Is in sight. Engine boost deactivated. What the hell is this talking about? So, damn, he did carry the team. Sounds fair. Sorry. Can we find another destroyer?
That's a lot of. Königsberg. Yeah, let's do it. Oh, this is a tier 5. Fuck. What the hell? Jesus. Nuremberg. So I think we are ready to start. What do we have in range on this? Okay, we need some flags.
Alright. Two DDs. That's alright. I have never tried this boat before, so but I think it's Deutschen Cruiser. So we have Turtleback, maybe? Do we have Turtleback? Do anybody know that? Turtleback on the Nuremberg. Battle starts. That's new. Let's give them a hard time. Let's give them a hard time. What the hell? Thank you.
We are soon losing a destroyer. Sometimes I didn't wish that I was right. And now the other one, come on. Torpedoes, direct front. Oh. Ah. I'm just so lucky today. I'm so happy. The enemy team has taken the lead. This is fucking incredible. This is fucking incredible. Jesus Christ. Very good. Okay.
Actually, I think that the Russian DD has better concealment than this Farragut. And bigger cannons. Maybe faster. Stations. Engine boost activated. Let's give them a hard time. Roger. Engine boost deactivated. Close one. Now it dies. Right. Spotted. I told him not to die. Oh my god. Smoke generator started. Smoke screen set. I'm getting raped now. That's beautiful. Oh, I'm hurt. Yeah, right. Engine boost. Ah.
I will find someone to play with me. This is not fun. Incredible. Connected. Channel switched. Hey, hej alle. Spiller jeg rent? Ja, jeg prøver lige, men det er satnemme svært. Man skal være to. Selv to vil ikke hjælpe her, altså. Vores en DD, den anden DD, jeg var så den ene. Den anden DD, han suicidede inden for de første, ja, under et minut. Han gik i gunfight med en agile. Ja, jeg skal lige være færdig med den her kamp, så kan vi jo. Man kan være to, ikke? Eller kan man være tre? To. Der er nogen, der siger, at man kan være tre i det nye. Nå, okay. Ja, før, der kunne man kun være to i hvert fald. Okay. Man kan kun være to. Okay. Det er ikke sådan, der er kanon i bio, Tudo. Det er, sådan er det bare. Sådan har det altid været. Der er en mester, der er en lærling. Ja. There's a master, there's a apprentice. Er du inde i en kamp nu? Ja, jeg er død lige nu. Kom. Hvad er rank er du i? Jeg er rank 9. Jeg er 5. Så ved jeg ikke, om I kan det her. Kan vi det? Prøv at være til. Du kan ikke komme længere end til 5, det ved du godt, ikke? Hvorfor kan man ikke det? Nej, 6 er jeg ikke, kan jeg sige. Prøv bare at spille i skib. Skal jeg lige få noget? Division can participate only in battles where the opposing team also has division. Okay. Nej, there can only be two, a master and an apprentice. Ja. Hvor havde vi da nogle fede kamp i går, Allan? Ja, det var hyggeligt. Ja, det må jeg sige. Ej, det er ej. Godt sådan, at en reservekommando, han kan gøre det godt. Ja, ikke på, ja. Hans mine var med på øje, og det har jeg sådan set rigtig godt med. Ja. Ikke fordi, det har ikke noget med dig at gøre, Allan. Altså, nej, det mener jeg sgu. Ja. Så kunne jeg godt være frak at spørge om, hvad... Altså... Det er okay, det er fint med mig, det I skal... Altså... Det er fint med mig nu, der er ikke noget andet. Om det er mig eller en anden, det er ligegyldigt bare, vi spiller. Men det er rigtigt, Smidt, han kommer med nogle gode råd i gang imellem, og det er ligesom om, der er visse mennesker, de har nemmere ved at høre efter, når han siger noget. Ja, ja det gør man. Nu nævner jeg ikke navn, men... Men han er også meget mere konkret i det, jo. Han, altså, for det første har han meget mere erfaring i forhold til Clan Battles. Det er spillet to sæsoner, tre sæsoner. Og de har BMD med.
Og det gør jo så, når man siger taktikkerne højt, så har man også en stemme, der gør, at man er sådan overbevisende, fordi man tror på det, der skal ske. Og nu kan jeg snakke for mig selv nu. Er ny og i Clan Battles. Og det er der, man skal lægge taktikker. Så nogle gange så er jeg lidt i tvivl på de taktikker, jeg selv har lagt. Og det kan folk godt høre, og så bliver det noget råd. Jeg er aldrig i tvivl. Altså, de gør også, som jeg siger, at vi vinder, eller så er det deres skyld, vi tabte. Ja. Det er langsomt at skive i hele spillet. Arizona sejler en omvej helt vildt. Og hans kanoner flakker alle steder hen. Så er jeg spottet. Altså, vi skal ind her i midten jo. Du skal huske, at det er altid relativt, at det er ikke. Battle Commander har altid ret. Og hvis der, det går galt, så er det altid de andre, der har fejlet. Men vi skal ind og tage den der midte her, Battle Commander. Kommer de her snart, Nu har jeg mulighed for Solo War og Avarium, men det er til at blive idiot af. Hold kæft, mand. Nu går jeg måske noget, der er fornuftigt. Jeg går ind og prøver på kap. Hvad fanden laver alle mine krydser nu? Vi venter på, at du angriber og spotter. Ja, når jeg spotter dem, så sejler I alle sammen om bag ved øer. Nej, da vi ligger klar og skyder ved her. Ja, i hvert fald mig. Det er ikke en af jer, så I kan ramme den DD. Hvad for en DD? Den inde i midten? Ja. Nej, det er rigtigt. Men vi kan ramme alt andet. Her kan jo ikke sejle en AG9 op. Jeg kan da dø i forsøget på at redde os. Ja. Og så sejler jeg på grund. Ah, Vinga, du var altså også lidt langsom til at komme ud ind midt der. Altså, det er halvdelen af det troede, du ville ligge dernede ved det sten der. I skal hverken tro, hvor tænkt I skal kigge. Jeg laver denial på vores venstre side, hvorefter jeg går ind i midten. Ikke? Og alligevel så er der folk, der sejler om og gemmer sig bag ved en ø på venstre side. Ja.
tabte vi på grund af sådan en pisse idiot til fanden, hvis der man ingen stjerner. Medmindre du er, altså man mister ikke stjerner i rank 10 og rank 9. Eller, ja, 10 og 9. Nå, så derfor, for jeg er i 10 nu jo. Så var der sgu lige en container, hvad fanden er det? Det er postmand Per, der har været forbi. $300. De kan jo altid bruges. Det er jo det. Bare sådan på latterlig og... som jeg fik camouflage. Åh, de der nye, de er de ellers gode nok. De der... streamer der. Ej, hvad er det rigtigt, mand? De der Shadowlooker og New Year's Dreamer. De er fandme da gode. Synes du? Men øen er død. 100% XP og... øen den er død. Hvor er det? 150 kub af commander, mand. Det er jo fint. Nå, det var noget andet. Rottweiler har sænket den ø. Skal du være god ved Rottweiler? Ja, men vi kan nå at vente nu. Hvis vores stunt kører gældes der, kom. Nå, I tænker bare, vi i rank. Kan man være 3 eller kun være 2? Kun 2. Ranker du også, Christian? Ja. Skulle vi prøve at gå sammen? Eller vil du helst spille alene? Nej, det kan vi godt. Det er helt fair. Bare en hver vej rundt. Så er Stefan, han kan finde ud af det. Så lad os prøve at lave en battleship division. Hvad fanden har du købt den? Ja, ja. Jamen, den ser jo ud til, at den kan tåle nogle slag. Det har den også fået. Fordi, jeg har været ude med en i den første kamp, det er... den fik fandme med mange slag, og det, jeg sagde også til en ryger, den der snart med Hallo Broadside til en Fuso. Ja, der skete sgu rigtig noget. Så fordi Fusoen ikke kan ramme. Fordi den har godt nok turtleback armor, men altså hvis du skyder waterline, så sker der ikke alverden. Men altså hvis du bare hæver kanonerne en lille bit smule, jamen, altså, så tager du lige så mange test, som de andre gør. Nej, prins Eidel Friedrich har turtleback. Hvad er den skiftet den fra? Der var jeg lige ved at sætte i gang i random, mand. Den er skiftet fra rank battle til random. Det var sgu da godt, jeg lige så det. Og vi er stadigvæk i det. Det var så en dum idé at gemme sig på røven til. Hvad? Ligger du også i 10 og 9 eller 10, Christian? Nej, men det burde ikke betyde... Jeg er rank 8. Nå, men det burde ikke betyde noget. Nej, men det kunne vi jo ikke førhen. Der skulle man næsten være... Man skulle i hvert fald næsten være i samme rank for at kunne lave division. Jamen, jeg er rank 7, og... Hvad hedder det? Du skal bare være inden for...
Nej, 7-6. For hvad hedder det for samme, samme, altså du skal enten ligge i 1-5, eller 6-10. Du kan ikke have en rank 3 med en rank 7, for eksempel. Nej, men det er jo så ikke åben for 1-5 nu, vel? Nej, nej. Okay. Nå, men jeg sætter i gang, Christian. Ish. Bum. Bum, bum. Sådan skal det gøres, Vinka. Nej, I skal ikke svigte mig i starten, når du spiller smart med. Du svigtede også at spille smart. Eller? Jeg har altid, han spiller altid smart, ham med Kiel, det her. Ja, nu er du efter rotten før, så nu får du af mig. Det er jo retfærdigt, jeg var efter. Nå, nu. De lå jo fandme og gemte sig bag øen, alle sammen. Så det går. Ja, vi har, nej, det har vi kraftigt med, du. Det er bottleskive alt sammen. Okay. Den der Graf Speedy, den tåler altså ret meget. Jamen, det kræver lige, at man kan ramme. Nå, ja, den tåler det ikke meget. Nej. Du ved godt, den har modbydelige kanoner, ikke? Ja, og så har den nogle dumme torpedoer. De kan smise med faktisk, mens du sejler lige fremme med. Er rigtigt. Hvad tænker du, Christian? Det er jeg mest nervøs på, hvis jeg er op mod en lidt andet brutal kanon. Ja, så... Skal vi gå... Jeg prøver at liste sådan lige så stille og roligt fremad. Ja. Det er jo ligesom battleshipsene, der skal gøre noget her. Der er jo ikke nogen, der strøger til noget som helst. Nej. Hvad var det? Det var to Bayern og en West Virginia. Og en Dunkirk. Ja. En donkey. Nå. Hvad skal vi finde på her? Du har en lander. En lander. I kan krydse. Ja, vi er op mod Luder krydser. Der er jo ikke nogen battleships. Nå. På Johnny, den her. Der er kun hylde. Jo. Og så 4 km torpedoer. Kun 4. Ja, Johnny han kommer ikke tæt på, så dør han. Ja, det er fandme meget papirskive. Hvad har han tænkt sig om det? Og det er der, Bayern, de kan vi, altså også så, vi går vest over, eller... Ja, hvad var lige det, ved du? Begynder du at skyde med det hele? Men nu skal vi lige blive enige om, så ikke vi går... Så jeg... fuck det. Ja. Okay. Men er det meget godt, det her gør Bodjonin der, fordi vi skal nok ind og være med til at lige og... Ja, altså han kan ikke tænke noget, det er os, der skal... Ja. Der skal, hvad hedder det... Der skal tænke. Der skal ind og give, og hvad hedder det, både at uddele og tage øretæverne. Du var lige, du var lige ved at sige røvfuld. Skal vi gå røvfuld, så er det også fint. Ja. Kommer noget herovre. Kom på Joni. Der er din ven. De ligger alle sammen dernede. Ja. Hop, jeg går ind mod midt. Lad nu, Grafsby ligger lige broadside. Jeg prøver, om jeg kan ramme ham. Det kunne jeg. Engine boost deactivated. Det kunne jeg så. Thank you.
problem med den her er, at den har tysk dispersion. Ja. Ej, Mars, vi har ligget derovre alene. Det er Goku, mand. Ham Thomas, det... Vi er nødt til at fjerne noget opmærksomhed fra den på Johnny. Critical engine damage. Ja, men Marsbjørn, det her ligger bare kvejer for det her. Godmorgen. Godmorgen. Goddag, god eftermiddag. Ej, nok nærmere bare goddag. Jeg har spurgt igen. Forresten, Rottweiler, har du set, jeg har svaret? Ja. Okay. Jeg tør det. Jeg skal nok svare dig. Men der er kommet ranked. Hvad? At der er kommet sådan ranked. Hvad er det spændt? Jeg er slet ikke med. Ja, men... Nå, okay. Nå. Ja, det var bare, jeg mente med, hvad... At det var i kontekst med et andet, tænkte jeg. Fordi så tænkte jeg, hvad fanden, det har jo ikke noget med hinanden at gøre. Ja, I skal passe på det inden. Nej. Okay, undskyld. Jeg røg vores børjørning for helvede. Din hvad? Jeres hvad? Hvad sagde du, Ejkild? Jeg har ikke tid til at drille dig lige nu, din lille lort. Ja, men er det nu i Arizona, eller? Jeg lægger det anden hånd nu, min kæft.
Ja, så går jeg selvfølgelig selv på grund. Hold nu kæft, mand. Ja, så rører jeg det, ja. Det skal vi ikke gøre, når man spiller den der ringspil, det der skal man altså ikke lægge sig stille igen. Det er rigtig dømt. Og varespiren, det her gik det over også, alene det... Ja, men det er... Vi mistalte vist ikke nogen stjerne på det. Nej, jeg havde heller ikke nogen, jeg kunne miste, så det... Hvad fanden, vi er sgu da i havnen med skiven. Er du ikke øjet i havnen med dit? Jo. Hvorfor kan vi så ikke starte en ny? Fordi jeg ikke har meldt mig klar endnu. Nå. Vi kan prøve at lave countdown. Hvad? Seriøst? Det der, det er latterligt, at for at få noget stål her og sådan noget der. Det skal man have. Så du lige, hvad jeg lavede? PP for Frederik. Næh, vand med. Jeg lavede lige et dobbelt kill. Skal det være den der Frederik, det er for at lave stål? Ja. Det er det da ikke. Oh. Er det sgu da ikke. Kan man ikke lave stål i alle skibene, Christian? Det mente jeg sgu da, du sagde. Jo, 8-10. 8-10. Nå, okay, men det er så bare nå, på grund af... på den måde, ja. At der så er en speciel mission kun til den, som laver stål. Vi prøver jeg skal lige have nogle flere. Er du klar? Jeg kører bare. Skal vi ikke prøve at komme der? Åh, meget sjovt. Og vi skal lige være færdige. Ja. Nå ja, så må vi gøre det næste gang, hvis vi skal gøre sådan noget af det her. Nå, det behøver vi skal gøre. Countdown på dig, Anna. Jeg ved ikke, om man kan. Kan man sagtens, altså. Hvad hedder det, den går ind og kigger på. Der skal bare være en division på hver side. Det er den eneste, ja, okay. Hvad hedder det, det er den eneste betingelse, den har. Der skal være lige antal divisioner. Ja. Sådan der. Er det kraftigt med det ringspil, det er igen? Hvad, har de ikke, er der, hvor mange baner er der, er i spillet? Jeg fik lige en dumstring. Yeah! Det er kraftigt med killing over sådan noget, det er. Er det tredje eller fjerde gang i dag, jeg er på den? Nå, vi kan ikke spille mere sammen. Nej, du har rykket op i rang 5. Ja. Ja. Slip. Hvad hacks bruger du? Ja, hvem var det, jeg spillede med? Asborg Hax. Kan man så ikke spille mere, eller hvad? Kan man ikke komme videre i rank? Kan man ikke komme til rank 4? Nej. Nej. Ja. Ikke før, hvad? Ikke før de åbner. Ja, okay. Der var da en kort fornøjelse. Ja, ja, så efterlod det mig bare der lige, ja. Ja. Og jeg lavede lige et double strike med kanonerne på Leander. Nice. Jamen, vandt den også, kan jeg. Tre citadeller på en kryds, og så kom deres DD ud, så fik han også en på hovedet. Sweet. Sweet.